Hej. Jeg skal lige vise jer i dag, hvordan de her straps kan bruges til træning. Som I kan se her. Prøv lige at se her. Vi kan også bruge den til bænkpres. Nej, det kan vi sætte med ikke. Det duer ikke. Det der bænkpres med. Nej, det duer ikke. Eller, vi kan også bruge den til det her. Yep. Du kan også bruge den til din tunge task, når du skal hjem. Tak for i dag. Vi kan bruge den til mange ting. Til mange ting. Tro mig. It works.